Det her det er så mit nye skur. Det er hovedindgangen her. Så er der entréen. Der er et badeværelse herude. Det er sådan rimelig nyt. Så er der sådan et lille bruserum her. Går vi herud. Der er køkkenet. Det er sådan rimelig nyt. Der er bare en ting, der ikke er så godt, det er, at der ikke er noget komfur. Der er heller ikke noget køleskab, så det skal ud at have. Så fortsætter vi ind i stuen. Den tager sådan her ud. Det er også rimelig fint. Og så er der et soveværelse. Det ser sådan her ud. En dør ind til entréen. Så er der sådan noget baggårdshalløj hernede. Og vaskeri og andet sjovt. Så det er det.